mod Albæk. Masser af plads, og Saxe sparker! Tobias tager aldrig scoret for FC København. Ligger der, der kommer målet! Der kommer målet! FC København! Og det er en mand, han har aldrig scoret tidligere for FC København. Berto på vej frem for tidligt. Der kommer Niklas. Ja! Niklas Jensen scorer til 1-0 for FC København. De begynder langsomt, men sikkert at lægge pres. Ja, der kommer målet!